Hej og velkommen til min video her. Nu vil jeg bare spille videre. I dag er det episode 8. Nu vil jeg spille videre på og den der klokke, den har jeg bare vandet. Jeg skal lige sætte mig her. Kullingerne, er de overhovedet vokset? Nej. Okay, i dag skal vi have fundet et andet sted til den der. Vi skal have bygget et kæmpe hus. Derfor jeg skal ned og mine. Først så miner vi nogle diamanter. Nu kan vi lige lave sådan en lille hand. For så kan jeg tage en til andre. Altså jeg overgår ikke helt at selv finde en til andre books og sådan noget. Så nu siger vi, at jeg må tage den for kreativ, hvis jeg giver noget. Eller hvis jeg smider noget væk. Kan vi ikke sætte en enchanted book koster 12 diamanter? Jo, det gør jeg. En enchanted book for mig koster 12 diamanter. Der er mange, der siger, at det smider med XP. Det gør jeg. Men jeg kan stoppe mig. Okay. Andreas, du må altså godt slå mikrofonen fra. Jeg ved ikke. Ja, jeg skal du bare nu. Ja. Den må borne den der. Jeg lavede bare lige med en af mine venner, der hedder Andreas, han så lige spiller. Hvad fanden hedder den nu? Jeg er dårlig til at huske det. League of Legends. Lol. Jeg fik et chok der. Den overholder vist det Skype. Ej, jeg mangler lidt. Ej, hvordan fint skal du komme op? Skal så gå hele vejen tilbage.
dag kommer jeg nok til at få sådan en server. Og så tror jeg bare, at jeg kommer til at... Altså, så bygger alt det her op i game mode inden på den. Siden... Nej. Den kommer vi ikke til at kunne bruge. Så vi får en helt ny verden. Sådan noget på serveren. Og så kommer jeg bare til at spille der. Klokken kommer til vandet. Nu skal man se. Jeg kan ikke se en lang gang. Jeg gik forbi den her, det kan jeg huske. Og jeg kan huske, at jeg gik forbi denne sø her. Var det ikke den sø? Jo. Må det være. Men jeg vender lige om lidt tilbage, så jeg kommer lige lidt. Så er jeg tilbage. Men jeg kan desværre ikke optage mere, så tak fordi I så med på den her video, så ses.